Det fede ved det, er jo oplevelserne, man får ved at hjælpe nogle andre mennesker. Komme ud og dømme noget fodbold. 17-årige Esben Ståhl Madsen har endelig fået opfyldt sin drøm om at dømme fodbold. Han uddannede sig til fodbolddommer på Nørre Nissum Efterskole året efter, at han selv gik på skolen. Og selvom han allerede inden sit år på efterskolen gerne ville lede fodboldkampe, så føler han sig bedre rustet til det nu. Altså, man plejer jo at sige, at et efterskoleår plejer at svare til fem menneskeår, i hvert fald udviklingsmæssigt. Og det gør også, at man kan dømme sådan noget her. Det er, at man får mere handlekraft og tro på sig selv. Og det sætter jeg stor pris på, at jeg har fået igennem efterskolen, fordi ellers så tager det noget tid at få opbygget sådan en erfaring som det her. Det er Esbens far og mor enige i. Efterskolen gjorde meget for sønnens udvikling. For det første var der kommet rigtig mange centimeter på. Men han er selvfølgelig også modnet, og han var klar til at tage en hverdag i egen hånd og selv stå og styre og komme afsted til hans aktiviteter og sådan ting. I dag skal Esben Ståhl Madsen dømme en U14 Liga 3-kamp mellem Skjern KF og Helle FC. Og den nyuddannede fodbolddommer gør det rigtig godt. Og det er nok ikke helt tilfældigt, for han har længe drømt om at have lige præcis den rolle, når der bliver spillet fodbold. Han har altid godt kunne lide at dømme fodbold og se fodbold og kommenteret mange kampe. Og i skolegården dømte han kampene for kammeraterne, og de var rigtig glade for, at han gad. Jeg havde sådan noget med, at jeg kunne ikke tage, når de ikke spillede efter reglerne. Og så var jeg den eneste, der gik i A-klassen, der interesserede mig for fodbold. Og så blev det mig, fordi jeg ligesom var neutral mellem B- og C-klasserne. Ikke? Så, jo, så der blev spillet rigtig meget fodbold med mig som dommer i skolegården. Esbens forældre synes, at det var en god idé lige at vente et år med at tage dommerkortet. De var nemlig usikre på, om han skulle gå et eller to år på efterskole. Det blev kun til et enkelt år, men selv om han uddannede sig til dommer året efter, så var han faktisk rigtig glad for, at han tog den korte dommeruddannelse netop på efterskole. Fordi det så var det valgte rammer. Og i og med, at jeg kendte dem deroppe, og jeg havde også nogle kammerater, der tog anden år deroppe, og kunne ligesom være med til at tage dommerkort sammen med dem. Og det var også helt fantastisk at kunne det. Og så er de super søde. Deroppe på efterskolen, jeg fik lov til at låne en seng og så videre, så jeg kunne være der i de weekender. Vi havde jo kun to weekender, men det var helt fantastisk. Og nogle fantastiske mennesker, der var omkring det hele deroppe, så det kan jeg kun varmt anbefale. Der er ikke en finger at sætte på Esben Ståhl Madsens præstation på og omkring Grønsværen i dag. Han agerer lige præcis med den modenhed og udstråling, som er kendetegnende for mange af de unge mennesker, som har været en tur på efterskole. Selv da han bliver nødt til at lange et rødt kort ud for at frarøve en oplagt scoringsmulighed i anden halvleg, så er der tilfredshed med den unge dommer. Kombinationen af dommerkort og efterskoleophold er helt perfekt, lyder det fra Esben Ståhl Madsen, som er helt klar i mailet, når det kommer til rådet til både efterskoler og elever. Det er bare med at komme i gang, se hvor det nærmeste er, eventuelt rykke nogle af vennerne sammen og spørge, hey, kunne det ikke være fedt at være fodbolddommer? Jeg nyder det i hvert fald.